Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnespark Islams Sande DNA. Hos foreningen Frafalden, der var der en livestream her på Valentinsdag den 14. februar i år. Jeg så udsendelsen og var med på live-chatten. Og vores muslimske ven, 17813, var også med på live-chatten. Her havde vi en mindre meningsudveksling om Aishas ægteskab med Muhammed, hvor jeg blandt andet gjorde ham opmærksom på, at hun var 6 år gammel, da ægteskabet blev indgået, og hun var 9 år gammel, da Muhammed fuldbyrdede ægteskabet. Til det svarer 17813, hvis du kigger på islamisk historie, er der uenighed om hendes alder, men det er også ligegyldigt, for vi ved, at hun var moden, puberteten og selvstændig. Det var jo trods alt en anden tid. Javel ja. Jeg tror, der er en her, som trænger til lidt undervisning i sine egne muslimske kilder. Men først så vil jeg lige tage fast i den sidste bemærkning. For er det nu også ligegyldigt? Selv hvis det var en anden tid, hvor det var normalt at bolle små piger, ja, kan man så frikende Muhammed for sin adfærd? Det tror jeg, vi skal kigge lidt på. Ifølge Koranen, så er Muhammed det ideelle eksempel på god adfærd. Koranen siger i sura 33:21, I har sandelig et smukt forbillede i Allahs sendebud, for enhver, som sætter sit håb til Allah og den yderste dag, og ihukommer Allah meget. Altså, hvis Muhammed er et smukt forbillede, et eksempel til efterfølgelse, hvordan kan du så som muslim vide, hvornår du skal følge hans eksempel, og hvornår du ikke skal følge hans eksempel? Det er bare et spørgsmål til lige at tænke lidt over. For når Muhammed betragtes som et eksempel til efterfølgelse, som en person, man skal efterligne for at opnå den højeste moral, så har det vel en vis betydning, hvad han rendte rundt og lavede. Et af de mest absurde eksempler på Muhammeds moral, det er, at han havde sex med en præpubertær pige på blot 9 år. Pigen hed Aisha, og selvom nogen, det er bestemt ikke alle, men nogen blandt de såkaldte lærte inden for islam, de forsøger at bilde os ind, at der er tvivl om hendes alder, så er de muslimske kilder faktisk klokkeklare på, hvor gammel hun var. Vi har et utal af hadith, det vil sige beretninger om Muhammed og hans samtidige følgere, der klart og tydeligt fortæller, at Aisha var 6 eller 7 år gammel, da Muhammed indgik ægteskab med hende, og at hun var 9 eller måske 10 år gammel, da han kravlede op på hende og tog hendes mødom. Sahih Muslim 1422b. Aisha, Allah være tilfreds med hende, fortalte, Allahs apostel giftede sig med mig, da jeg var 6 år gammel, og jeg kom til hans hus, da jeg var 9 år gammel. Muhammed giftede sig med Aisha, da hun var 6 år gammel, og hun blev så ført til hans hus, da hun var 9 år gammel. Betyder det så, at han havde sex med hende i den alder? Nej, ikke nødvendigvis. Der er masser af eksempler i historien på, hvor for eksempel konger eller prinser har giftet sig med mindreårige, uden at de dermed nødvendigvis har haft seksuelt samkvem med dem, før de blev gamle til det i hvert fald. Men lad os nu læse lidt flere af hadith. Sahih al-Bukhari 3896. Fortalt af Hishams far. Khadija døde 3 år efter profeten drog til Medina. Han blev der i omtrent 2 år, og så giftede han sig med Aisha, da hun var en pige på 6 år, og han fuldbyrdede ægteskabet, da hun var 9 år gammel. Muhammed fuldbyrdede ægteskabet med Aisha, da hun var 9 år gammel. Så nu bliver det ikke rigtigt til at komme udenom. Her er der helt klart tale om samleje med en mindreårig. Men når man laver historievidenskab, så er en enkelt kilde naturligvis ikke nok. Måske er det bare en enlig svale. Sahih al-Bukhari 5158. Fortalt af Urwa. Profeten skrev ægteskabskontrakten med Aisha, da hun var 6 år gammel, og fuldbyrdede sit ægteskab med hende, da hun var 9 år gammel, og hun blev sammen med ham i 9 år, det vil sige indtil hans død. Igen, Muhammed fuldbyrdede sit ægteskab med Aisha, da hun var 9 år gammel. Så er det altså ikke længere en enlig svale. Nu har vi 2 kilder. Ganske vist er de begge fra Bukhari, men der angives 2 forskellige kilder til den her fortælling.
Den ene, det er Hishams far, og den anden, det er Urwa. Er der mon mere? Ja, det er der. Sunan ibn Majah 1877. Det blev fortalt, at Abdullah sagde, det er jo så endnu en kilde, Abdullah, profeten giftede sig med Aisha, da hun var 7 år gammel, og fuldbyrdede ægteskabet med hende, da hun var 9 år, og han døde, da hun var 18. Muhammed fuldbyrdede ægteskabet med Aisha, da hun var 9 år, siger altså alle de her 3 af hadith. Hvad kan det betyde andet, end at han havde sex med hende? Men hvis ikke det er nok for dig, så lad os læse fra Sunan Abi Dawud 21:21. Fortalt af Aisha. Allahs budbringer giftede sig med mig, da jeg var 7 år gammel. Fortælleren Sulejman sagde, eller 6 år. Han havde samleje med mig, da jeg var 9 år. Muhammed havde samleje med Aisha, da hun var 9 år gammel. Når de her kilder fortæller, at Muhammed fuldbyrdede ægteskabet med en 9-årig pige, ja, så betyder det altså samleje. Men hvad så, når 17:813 og andre muslimer hævder, at hun var moden af sin alder, altså at hun på trods af sine kun 9 år var veludviklet både mentalt og fysisk? Jamen lad os prøve at læse fra Tariq al-Rusul wal-Muluk, det er Tabaris historie, det er volume 9, side 130-131. Aisha fortæller: Vi kom til Medina, og Abu Bakr indkvarterede sig i Al-Sun blandt Banu al-Harith bin al-Karsai. Allahs budbringer kom til vores hus, og mænd og kvinder af Ansar samlede sig omkring ham. Min mor kom til mig, mens jeg blev svunget på en gynge mellem 2 grene, og fik mig ned. Jumaima, min barnepige, overtog og vaskede mit ansigt med vand og førte mig afsted. Da jeg kom til døren, stoppede hun, så jeg kunne få vejret. Så blev jeg bragt ind, mens Allahs budbringer sad på en seng i vores hus. Min mor fik mig til at sidde på hans skød og sagde: Det er dine slægtninge. Må Allah velsigne dig med dem og velsigne dem med dig. Så rejste mændene og kvinderne sig og gik. Allahs budbringer fuldbyrdede sit ægteskab med mig i mit hus, da jeg var 9 år gammel. Her kan vi altså konstatere, at Aisha legede på en gynge, havde en barnepige og sad på skødet af Muhammed. Og hun var moden af sin alder. En voksen kvinde, der leger på gynger, har barnepige og sidder på skødet af ulækre midaldrende mænd. Men lad os læse lidt mere. Sahih Muslim 14:22c. Aisha, Allah være tilfreds med hende, fortalte, at Allahs apostel giftede sig med hende, da hun var 7 år gammel, og hun blev ført til hans hus som brud, da hun var 9, og hun havde sine dukker med sig. Og da han, den hellige profet, døde, var hun 18 år gammel. Her skal man især lægge mærke til detaljen om, at Aisha havde sine dukker med. Den detalje er væsentlig, fordi det faktisk kun er tilladt at lege med dukker, hvis man som pige endnu ikke er kommet i puberteten. Det ser vi blandt andet hos Sahih al-Bukhari 61:30. Fortalt af Aisha: Jeg plejede at lege med dukker i profetens nærhed, og mine veninder plejede at lege sammen med mig. Når Allahs budbringer kom til mit sovekammer, plejede de at gemme sig, men profeten kaldte på dem og inviterede dem til at lege med mig. At lege med dukker og lignende billeder er forbudt, men det var tilladt for Aisha på det tidspunkt, i det hun stadig var en lille pige, der endnu ikke havde nået puberteten. Vi har altså at gøre med en pige på 9 år, der leger på gynger, leger med sine veninder, har en barnepige, sidder på skødet af voksne mænd og leger med dukker. Og i den her hadith, der tilkendegives det endda meget tydeligt, at grunden til, at hun gerne må lege med dukker, selvom det ellers er forbudt, ja, det er, at hun endnu ikke er kommet i puberteten. Udover traditionens fortællinger om Aishas alder, så giver flere af hadith yderligere detaljer om, hvordan forhold begyndte og hvordan det udviklede sig. Sahih al-Bukhari 38:95. Aisha fortalte, at profeten sagde til hende: Du er blevet vist til mig 2 gange i en drøm. Jeg så dig på et stykke silke, og nogen sagde: Det er din hustru. Da jeg afslørede billedet, så jeg, det var dig. Jeg sagde: Hvis dette er fra Allah, vil det ske. Så altså efter at have haft den her drøm om Aisha, som på det tidspunkt ikke har været mere end 6 år gammel, så gik Muhammed til hendes far Abu Bakr for at bede om hendes hånd i ægteskab. Til at begynde med så protesterede Abu Bakr, men det lykkedes altså Muhammed at overbevise ham. Sahih al-Bukhari 50:81.
fortalt af Urwa. Profeten bad Abu Bakr om Aishas hånd i ægteskab. Abu Bakr sagde, men jeg er din bror. Profeten sagde, du er min bror i Allahs religion og i hans bog, men hun er tilladt for mig at gifte mig med. Derefter så blev ægteskabskontrakten så altså skrevet, men Aisha blev alvorligt syg, så hun blev ikke taget til hans hus lige med det samme til fuldbyrdets ægteskab. Det kom først nogle år senere. Sahih al-Bukhari 3894 fortalt af Aisha. Min ægteskabskontrakt med profeten blev skrevet, da jeg var en pige på 6 år. Vi kom til Medina og steg af i stedet for Bani al-Harith. Så blev jeg syg, og mit hår faldt af. Senere voksede mit hår ud igen, og min mor, Ruman, kom til mig, mens jeg legede på en gynge sammen med nogle af mine veninder. Hun kaldte på mig, og jeg kom hen til hende uden at vide, hvad hun ville mig. Hun tog min hånd og fik mig til at stå ved døren til huset. Jeg havde åndenød, og da min vejrtrækning blev normal, tog hun noget vand og vaskede mit ansigt og hoved med det. Så bragte hun mig ind i huset. Inde i huset så jeg nogle ansari kvinder, som sagde, bedste ønsker og Allahs velsignelse og held og lykke. Så overlod hun mig til dem, og de gjorde mig klar til ægteskabet. Allahs budbringer kom uventet til mig om formiddagen, og min mor overlod mig til ham, og på det tidspunkt var jeg en pige på 9 år. Muhammed fik efterhånden flere og flere hustruer, og på tidspunkt så havde han mellem 9 og 11 af slagsen. Koranen siger ellers, at en mand højst må have 4 hustruer på en gang, men det gælder altså ikke for Muhammed. Og han havde også gerne sex med alle sine hustruer på en enkelt dag. Sahih al-Bukhari 5068. Profeten plejede at gå rundt til, have samleje med alle sine hustruer på en nat, og han havde 9 hustruer. Muhammed holdt sig tilsyneladende heller ikke tilbage for at fortælle vidt og bredt om sine seksuelle eskapader. For hans følgere, de vidste, at han havde haft sex med alle sine hustruer på samme dag. Og hans følgere var tydeligt imponeret over hans libido og pralede meget gerne på hans vegne over, hvor meget han kunne holde til. Sahih al-Bukhari 268. Anas bin Malik sagde, profeten plejede at besøge alle sine hustruer på omgang dagen og natten, og der var 11 af dem. Jeg spurgte Anas, havde profeten styrke til det? Anas svarede, vi plejede at sige, at profeten havde fået styrke som 30 mand. Men selvom Muhammed altså havde alle de her mange hustruer, så var han særlig glad for Aisha, og han sammenlignede hende endda med sin personlige livret. Sahih al-Bukhari 3411. Allahs budbringer sagde, mange mænd har nået perfektion, men ingen kvinde har nået dette niveau, undtagen Aisha, Faraos kone og Maria, Imrans datter. Og uden tvivl er Aishas overlegenhed i forhold til andre kvinder som overlegenheden ved al-tarit, en ret med brød og kød, i forhold til andre retter. Så ifølge Muhammed så er den her lille pige altså mere lækker end en voksen kvinde. Lad os lige prøve at opsummere. Muhammed havde sex med Aisha, da hun var 9 eller måske 10 år gammel, og endnu ikke var kommet i puberteten. Hun legede med sine veninder, hun legede på gynger, hun sad på skødet, hun havde en barnepige, hun legede med dukker, og hun var endnu ikke kommet i puberteten. Muhammed gik bevidst efter at få Aisha som kone, efter at have haft en drøm om hende. Aisha var Muhammeds foretrukne hustru, og han sammenlignede hende med sin livret. Lækker. De historiske kilder i form af hadith, hvor mange ovenikøbet er sahih, hvilket i muslimsk forståelse betyder troværdig, ja, de efterlader faktisk ikke meget tvivl. Hvorfor benægter muslimer så alligevel hendes meget unge alder? Hvorfor benægter muslimer, at hun endnu ikke var kommet i puberteten? Når muslimer kalder til islam, så gør de det jo ud fra den overbevisning, at Muhammed ikke bare var en profet, men at han skal tages som en rollemodel, som det bedste eksempel på god moral. Og det eksempel, som vi så skal følge på god moral, ja, det er altså en mand, som var alene i et rum med en pige på blot 9 år. Der sidder de sammen. Den 9-årige og den midaldrende mand på nogle 50 år. Manden tager dukkerne fra pigen, og resten, det vil jeg så overlade til din fantasi. Velkommen
til islam.